Thomas, som er leder af klippelinjen på Filmskolen i København, fortæller lidt om skolen som uddannelse, lidt om dit eget arbejde. Det bliver mest det sidste. Mest det sidste. Mm-hmm. Fint. Og Ellen, som er producer og producerer i Aarhus, er tilknyttet multiplatform storytelling and production. Ja, en anden uddannelse. Jeg håber i hvert fald, vi kan snakke lidt om, hvordan de er forskellige, og måske nogle steder, hvor de minder lidt om hinanden. Men primært udgangspunkt i jeres eget arbejde, og bare sådan lidt. Yes. Du har lidt klip, og jeg har klip. Jeg har i hvert fald jeg har masser af klip, men jeg har kun et enkelt, jeg tænker kunne være rigtig spændende at vise jer som inspiration. Altså, må jeg lige sige kort, jeg repræsenterer Filmskolen på den måde, at i næste uge faktisk, kan jeg lige give en reklame for det, på torsdag på Filmværkstedet her i Aarhus, har Filmskolen sådan en infoaften, hvor det er hele Filmskolen, der er der, og nogle elever, både nuværende og måske også nogle tidligere. Og det er et samarbejde, vi har haft nu 3-4 gange med Aarhus Filmværksted om at komme her, fordi der er jo optag af nye elever på Filmskolen fra lige om lidt. Men jeg vil bare sige kort, at mit udgangspunkt var i virkeligheden oplægget, og Ellen og jeg kender hinanden professionelt, fordi jeg også har været filmkonsulent på det danske Filminstitut, men under overskriften talentudvikling, som jo er lidt bredt, kan man sige. For det første skal der jo være nogle talenter, og det næste er, at de vil udvikles. Og det har jeg en erfaring i, både fordi jeg faktisk selv uddannet på Filmskolen, men jeg har også undervist på Filmskolen de sidste mange, mange år. Lige nu er jeg fast lærer på Filmskolen. Men som filmkonsulent er man også udvikler af talent. Og som filmklipper i særdeleshed handler det jo hele tiden om at arbejde med nogle andres materiale og selv være med til at tilføre det noget. Men hele tiden at være med til at fortolke nogle andres. Og det minder jo ret meget om at hjælpe nogen med at lave det, de gerne selv vil. Kaldet talentudvikling. Så der har vi ligesom et fælles, og du har en lang historie med selv at producere med unge mennesker, ikke? Jo, jeg har produceret rigtig meget hos det, der hedder New Danish Screen, som nogle af jer måske kender, som er et talentudviklingsprogram, simpelthen nogle særlige penge, der er afsat under filmloven til at støtte unge mennesker på et vist niveau. Man skal være et etableret talent. Og der har jeg produceret rigtig mange film. Jeg er på nummer 8 nu, nummer 8 og 9. Jeg har gang i 2 film derinde lige nu. Og ellers så har jeg også gang i rigtig mange helt unge talenter, som er fuldstændig uden for systemet, men som jeg kan bakke op på mange forskellige måder. Nogle gange så er det bare at tage en samtale. Nogle gange så er det at møde Mathias og så sige, Mathias, prøv at snakke med de her de mennesker, og så hjælp med at finde en retning. Så det er de første, allerførste bitte små skridt til at noget af det, jeg synes, der er allervigtigst, at komme ind i miljøet. Finde nogen at lave det sammen med. Fordi sådan en som dig, som sidder der foran, du vil lave stillbilleder. Stillbilleder, der er man meget mere alene, ikke? Når man laver film, så er man simpelthen nødt til at have et miljø at gøre det i. Så pointen med den der net, jeg kan godt lide den der netværksfunktion, jeg kan godt lide at få øje på nogen, som jeg tænker, det der menneske kan bruges derhenne. Og så lager det sig på sådan nogle små hylder ind i mit hoved. Og så dukker det op meget tit i de rigtige sammenhænge efterhånden. Og det tror jeg, det handler om, jo ældre man bliver, jo mere overblik får man også over både de mennesker, man møder, og alle de erfaringer, man har. Men talentudvikling laver jeg på rigtig mange forskellige måder. Og jeg underviser på universitetet, og jeg underviser på animationsskolen i Viborg, og jeg underviser på journalisthøjskolen. Så den laver også nogle seminarer og kurser, og også nogle internationale. Og så har jeg for nogle år siden været med til at starte den uddannelse, som Leonora talte om, Multiplatform Storytelling and Production, hvor vi optager 30 elever, og du tænker garanteret, 30 elever, hvordan kan man gøre det på en gang? Det gør vi jo sådan set også. Ja, men I gør det på forskellige linjer, ikke? Ja, det er rigtigt. Forskellige linjer. Og hvad andet år? 5 forskellige linjer. Ja. Vi gør det hvert år til september, og det er så en professionsbacheloruddannelse. Det er ikke en kunstnerisk uddannelse. Det er en professionsbacheloruddannelse, hvor man bliver ligesom en skolelærer, en sygeplejerske, en journalist. Man får nogle håndværksmæssige kvalifikationer og kompetencer i forhold til det at kunne producere film. Og det gør vi så på alle platforme. Så det er ligesom ikke, vi tager ikke at sige, at folk skal lære at lave spillefilm. De skal lære at arbejde i de korte formater primært til alle de platforme, der findes. Til mobiltelefoner, til computer, til Instore, til lufthavnsfilm, til alt muligt forskelligt. Og det bobler op. Levende billeder er kommet for at blive, det kan man lige så godt sige. Yes. Ja, den kan Thomas. Jeg da godt gribe. Altså, jeg kunne godt tænke mig at starte et andet sted, nemlig indefra. Fordi jeg tænkte, nu skal jeg møde sådan nogle
selvstændige pixels her, ikke? Independent pixels, og det er jo sådan set det, jeg vil gerne svare om alt på Filmskolen, I kan spørge om alt. Jeg har næsten været der i 30 år, fordi jeg selv gik ud for 25 år siden, har undervist i mange år, og nu er jeg der fast og med til at ligesom drive og tegne Filmskolen i den udgave, der er i dag. Men uanset hvad det er for nogen, vi tager ind som elever, eller uanset hvem jeg har mødt som filmkonsulent, er jo ikke kun nogen, der er gået på Filmskolen, der søger Filminstituttet, det officielle system for at finansiere, udvikle og producere. Der er det jo hele tiden et blik på, hvem er I, hvad er det I vil, hvad er jeres syn på verden, hvad er I optaget af, hvad er det for, om man fotograferer, maler, tegner sketches, laver små, lange, korte, ultralange eller små mini-platformsmærkelige film, så er det stadigvæk et spørgsmål om et udgangspunkt for, hvem er stemmen bag, hvem er viljen bag. Det er det, vi i hvert fald på Filmskolen bruger sindssygt meget tid på at finde ud af, når der er nogen, der søger ind. For vi antager, at dem, vi tager ind, de er allerede i gang med at udøve det, de gerne vil. Om de så også her skal man vælge, man vil være instruktør, fotograf, klipper, producer, lydmand eller skriver manuskripter. Det skal man allerede have besluttet sig for på forhånd. Og overhovedet at komme så langt på Filmskolen, er det så 6 forskellige individuelle bevægelser. Men fælles for dem alle sammen er, det vi kalder, de har alle en kunstnerisk stemme, det vil sige, alle har en egen personlig tilgang til det at ville lave film. Og så kan man lige sige i forlængelse, hvad du siger, forskellen på måske at være stillbilledfotograf og lave film, er, at film er det, der hedder på engelsk, er collaborative art form, det vil sige, det er en fælles, det lyder lidt forkert at sige kollektiv, men det er det bedste ord på dansk. Men det er jo ikke, man kan godt med moderne teknologi, med sin telefon eller noget andet, lave sin egen film. Man kan selv optage dem, klippe dem, lydlægge dem, lægge voice over på, lave det hele om og udgive dem på et eller andet format, man har lyst til. Og det er jo sådan set en relativt nyere situation, vi er i. Men for Filmskolen er det stadigvæk det, vi kan kalde et team eller et hold, som kendetegner Filmskolen, nemlig at man går på Filmskolen med nogen, lærer det, vi kalder det fælles filmsprog, at man har de samme udgangspunkter for at forstå og navigere i filmkunsten, det vi også kunne kalde dannelse med alle mulige andre kunstarter og samspil, altså film stjæler jo for alle kunstarter, så vi navigerer også rundt i arkitektur, fotografi, malerkunst, skuespil, digt, mange ting. Design. Design til dels, fordi det kører meget måske på rekvisitter, udtryk, rum osv. Men vi har samarbejdet med andre kunstskoler, for vi kan jo ikke alt. Men det vi i hvert fald fælles på Filmskolen hele tiden er optaget af, det er, at de elever, der kommer ind, hvad er det for nogle film, de gerne vil fortælle? Fordi vi er ikke interesseret i at fortælle nogen, hvad det er for nogle film, de skal lave. Heller ikke, om der er noget, der er rigtigt eller forkert. Det er der ikke. Det er et spørgsmål om at undersøge og blive ved med at undersøge. Hvordan kommer det her bedst muligt frem? Og det er der jo så mange niveauer i. Nu kan jeg sige, at jeg vil gerne blive lidt mere konkret, for jeg godt tænke mig at vise jer lidt senere her et klip, og så måske brede lidt mere ud af noget, jeg er totalt på hjemmebane i, selvfølgelig, omkring klipning. Altså, hvordan sætter man verden sammen, når man laver film? Fordi det er jo lidt sjovt, at der kan man jo noget ret unikt, men det minder måske om, hvordan vi i forvejen er som mennesker, med den måde, vi har gemt hukommelse til. Vi kan huske erindringer, som er sådan glemt af billeder, eller lydindtryk, eller andre indtryk, og så har vi en kæmpe sanseapparat, vi kan kalde mindet. Og så er der jo noget med tid. Film er også en leg med tid, og der kan man jo sådan demontere, remontere det hele og lave en ny komposition, som handler om, hvad er det for en oplevelse, man gerne vil give sit publikum. Så det kommer vi tilbage til. Så med hensyn til det der ændre, jeg siger, så handler det for os rigtig meget om, at hvad er det? Nu siger jeg I, fordi jeg går ud fra, når I kommer her, så fordi I er optaget af, hvordan arbejder man sig videre for, hvor end I er. Hvordan artikulerer man sig? Og det er jo lidt forskelligt. Man kan sige, at fotografiet har jo det til fælles med film i hvert fald, at man er optaget af at beskære verden. Ikke? Der er altså forskellige filmformater. Sådan cirka sådan her. Det oprindeligt er sådan lidt Instagram-agtigt, men nu er vi ligesom herude i scope, hvis det er det, man vil. Og det betyder jo, at det med at frame verden, det er jo også at beslutte sig for, hvilket udsnit interesserer mig. Hvilke udsnit af en karakter, allerede her bliver det indviklet nemlig, der er forskel på ligesom at tage billeder af landskaber, eller af stemninger, af byer, af rum i byer. I kender alle sammen Edward Hopper, går ud fra maleren, en amerikansk maler. I ved måske også, hvem Wenders er, en tysk filminstruktør, som også fotograferer. Ham mødte jeg for nylig, og han fortalte en sjov historie om, at
Han har været meget inspireret af Hoppers malerier, som altså er før ham. Hopper var inspireret af Hammershøi fra Danmark tilfældigvis. Ensomme, bortvendte kvinder i store, mørke rum. Men det viser sig, at Hopper han gik sindssygt meget i biografen. Så hans inspiration kom fra filmen, og senere filmfolk fra ham. Og han har lavet de her billeder, I kender dem garanteret, når I ser dem, som er der, der hedder Nighthawks, som er meget kendt. Der sidder sådan to ensomme sjæle og drikker en kop kaffe på en diner. Og det er de der Americana sådan billeder, som Wim Wenders var inspireret af og lavede en film engang. Den har I muligvis set, der hedder Paris, Texas. Så der er ligesom sådan nogle inspirationsveje rundt, og det handler hele tiden om at tage nogle valg, når man laver kunst. Det gælder ikke kun film. Så det med at tage valg, kan I nok høre, det er noget, jeg ved rigtig meget om, for ellers kunne man ikke være filmklipper. Der kan man tage et valg 25 gange i sekundet, fra skal klippet ligge. Men Thomas, det gør man jo allerede i samme øjeblik, man bestemmer, hvor skal kameraet stå henne. Ja. Det er noget af det allerførste, det, jeg spørger folk om, når de kommer og siger, jeg vil gerne lave en film om to unge mennesker, der mødes på en café og sidder og drikker kaffe, og så er den ene, fortæller den ene om en abort, hun har fået. Og så siger man så, det foregår rigtig meget inde i de der karakterer, hvordan vil du vise det, hvor vil du stille kameraet? Om jeg vil gå ud med mit kamera, og så vil jeg stille det et eller andet sted. Allerede der træffer man et valg. Så det, noget af det første, jeg synes, man skal tænke over, det er, hvor vil jeg stille, hvilken synsvinkel, vi kan tale om det, der hedder point of view, hvilket point of view vil jeg have i den her historie? Og der, det beslutter man, når man står med sit kamera, om det så er mobiltelefonen eller et stort, fancy, flot kamera. Så valg det hele vejen igen. Og det er også for mig som producer, der er det også valg, skal vi søge penge det ene eller det andet sted? Skal vi støtte instruktøren med en meget dygtig fotograf? Vi har sjældent penge til det hele. Meget dygtig fotograf. Eller skal vi snarere styrke manuskriptet? Vi vil rigtig gerne styrke hele vejen igen. Hvor bakker det mest op? Så valg, synes jeg, er et rigtig vigtigt ord. Og POV kaldet på dejlig engelsk point of view, men altså, det vil jeg ikke elaborere, det kan jeg fortælle om i timer, det vil se. For det handler om synsvinkel på, altså i en film for eksempel, er der forskel på, om man skildrer nogen udefra, eller det er den person, kaldet hovedkarakteren eventuelt, som man oplever det hele med. Alene det valg er jo et super vigtigt valg. Nu er det sjovt, du vælger at give et eksempel på nogle mennesker, der mødes på en café, for det kommer til at se lige om lidt. Ja. Og det har jeg bevidst valgt, fordi der er nemlig flere ting at snakke om, når jeg tænker, jeg kan jo i virkeligheden mere introducere nogle begreber, som I kan bruge, uanset hvad det er, I laver. Og det handler jo også om, netop igen, valg. Hvad er ens motivkreds? Hvad er det, der optager en? Interesserer man sig for billeder med eller uden mennesker? For lige snart der kommer mennesker ind i billedet, så støjer de forstået på den måde, at vi har alle sammen fuldstændig, jeg vil ikke engang kalde det intuitivt, det er naturinstinkt, vi kigger hinanden i øjnene, uanset. Altså på lærredet, ham der står længst væk dernede, man kigger efter folks øjne. Og det er jo noget, man arbejder sindssygt meget med i klipning og i film i det hele taget. Det er, hvem kigger på hvem, hvornår og hvorfor, og hvor længe og hvordan, eller kigger væk. Så blikket er ikke bare jeres blik på verden, men det er også, når vi laver film i hvert fald, hvad er det for en fortælling på lærredet, som ryger ud til et publikum. Så der er noget med at være optaget af blikket. Der er noget med, hvad det er for nogle motiver, der er, hvordan man framer verden, og så introducerer vi de besværlige mennesker. Fordi mennesker laver film til mennesker om mennesker, og menneskelige relationer eller emotionelle relationer mellem mennesker, faktisk handler alle film mere eller mindre om det. Og det vil sige, det vi kalder karakterer på film, uanset om man også laver dokumentarfilm, er det nemlig interessant, at selvom man filmer noget, vi kalder virkeligheden, så har man allerede besluttet, hvor kameraet stod. Man har allerede besluttet, hvad for en del af verden man filmer, hvornår og med hvem og hvor. Men lige så snart man tager personer fra virkeligheden og putter dem op på lærredet, eller i hvert fald ind i en film, er de nu karakterer i en film. Forstår I, hvad jeg mener? Altså, de er ikke længere bare sig selv. De er nu del af en fortælling, som en instruktør er i gang med at fortælle verden. Så alt det her er jo noget, man hele tiden er optaget af. Når jeg tidligere siger undersøge, så er det fordi, det er en ekstremt vigtig drivkraft at have, at der ikke er noget, der hedder rigtigt og forkert, men der er en ekstrem lyst og drivkraft og vilje til at undersøge noget. Og det gælder også for spillefilm. Man kan sige lige med spillefilm, som er det lange format, og det dyre format, og det tunge format. Det har en lang fortælletradition om, hvordan man bygger sådan nogle op. Men de gælder lige så meget for de helt korte fortællinger på ganske få minutter. Det er selvfølgelig ikke helt den samme forventet udvikling af hovedkaraktererne, man kan forvente på en 1-minuts lille film eller en 3-minutters film. Men dybest set er man altid interesseret i at præsentere noget eller hoppe midt ind i historien
hvad er det for et tema, der, hvad er det her, hvad er der på spil herinde? Og det er der, I igen kommer ind i, hvad er det, I vil sætte på spil? Hvad er det, I vil lave? Man må investere noget af sig selv, og man må give noget af sig selv, for ellers bliver det ikke interessant for nogen andre. Så bliver det bare noget, der bare er det, det er. Alle er meget mere interesseret i at finde jeres, ligesom igen, stemme eller kant. Eller Thomas, må jeg spørge dig, ja? Hvor de stemmer, I så hjælper med at udvikle på filmskolen? Du siger, det gælder om for den enkelte at finde sin egen stemme. Hvordan, hvordan hjælper I med at identificere den? Kan du sige, hvis nu der sidder nogen her, som siger, jeg ved, jeg har en stemme, men jeg har rigtig svært ved at afsøge, hvad den hedder, hvordan den lyder. Hvad er, har du så, sådan, du tænker, jamen, der er nogle spørgsmål, vi stiller til folk, eller der er nogle øvelser, vi giver dem? Det, altså lige helt konkret er der jo et langt optagelsesforløb, som er forskelligt fra faglinje til faglinje. Men man kan jo ikke identificere en stemme i et rum af tilhørende, lyttende, stille mennesker. Jeg har måske en masse veludviklet intuition. Man kan jo ikke zoome ind på at høre, hvad jeres stemme er. Men det gør man jo ved, at den stemme, hvis den vil det her, vi snakker om, enten går på filmskole, eller det hele taget, hvis man vil fotografere, så er det noget, man gør. Det er jo ikke noget, man siger, man overvejer at gøre. Så er det noget, man gør, eller maler, eller tegner, eller laver det på en computer, eller hvad, så er det noget, man gør. Og det er jo klart, lige filmskolen, mødet med filmskolen for den enkelte, det er, at man selv er en karakter med en vilje, der går hen og opsøger filmskolen og siger, jeg udfylder denne ansøgningsblanket, og til klippelinjen for at være konkret, er der en hel række ting, man skal vedlægge, en analyse af en film, man skal skrive, hvem man er, hvorfor man overhovedet vil klippe film. Man vedlægger nogle ting, man har lavet, og udvælger specielt af dem noget, hvor man synes, det her vil jeg gerne, det er mig, det her. Kig på det her. De der 5 minutter, slutningen af filmen eller et eller andet, er særligt mig. Og det er jo det vurderingsgrundlag, vi har. Og lige så snart der bare er skyggen af en vilje og en spralsk et eller andet klipper i det her tilfælde, så er det jo nogen, der kommer ind i vores mølle af forskellige forløb. Mm. Hvoraf det vigtigste er mødet, når du spørger. Ikke? Mm. Mødet med den, der vil ind, som er en samtale med et udvalg af filmfolk, klipper og instruktører i mit tilfælde. Mm. Hvis det svarer på det spørgsmål. Så man, ja, men der er ikke nogen tricks eller noget som helst. Der er ikke en liste af ting, man kan kunne svare. Jeg vil sige, det kan jeg lige fortælle også som filmkonsulent. Det værste er at få en ansøgning med noget, nogen tror, at de filmkonsulenten gerne vil se. Det er jo fuldstændig allergisk overfor. Altså som filmklipper er man jo ekstremt sensitiv over for, hvad rummer det her materiale og muligheder. Det vil sige, at man er også ekstremt sensitiv over for at kunne mærke, det her er en ansøgning, nogen har lavet, så det ligner en ansøgning, som vi kunne gå igennem. Eller hvis ikke man kan mærke, at bag det her er der et projekt, og derfor er det et meget godt ord, man bruger på Filminstituttet. Det er nemlig mere rummende, for gælder også produceren. Produceren er også en vilje af projektet. Fotografen er en vilje af projektet. Og derfor, det kan man jo så mærke, når man, og det er det samme, når jeg møder nogen, der siger, at vi går på filmskolen, så vil jeg jo ret hurtigt kunne mærke, hvor mange refleksioner og tanker, de har gjort sig om. Både det, har jeg lyst til at gå på skole, det var det, jeg sagde tidligt. Talent er jo et besynderligt begreb på en måde, fordi alle har talent for et eller andet. Det gælder måske om at finde ud af, hvad det er. Men det er jo noget, man selv skal finde ud af. Og når man så finder ud af, at jeg kunne sindssygt godt tænke mig det der mærkelige med at sidde i et mørkt rum det meste af mit liv og klippe film, så skal man altså være ret sikker på, at det er noget, man har været i kontakt med. Fordi der er forskellen på at gøre det selv. Det kan jo ske på alle mulige formater og computer. Men så det der med at skulle sidde hver dag 10 timer og være under et enormt pres, som handler om at være kreativ og være kunstnerisk og være produktionel og levere til ellen til tiden. Og der er en visning på onsdag klokken 4, hvor alle investorerne er fløjet ind fra Tyskland, Sverige, Norge og Frankrig. Og nu kører vi, nu snakker de dyre spillefilm, ikke? Det kan jeg love jer for, det kræver et vist mod at stå model til. Men det skal vi slet ikke bekymre os om nu, fordi det, der stadigvæk vil jeg sige, at det vigtigste, det er helt basic. Hvis det er fotografi, så er man jo allerede på vej til i hvert fald at beslutte rigtig meget af det, der også gælder på film. Forskellen på film er selvfølgelig bare, det er noget, der er i bevægelse over tid. Det vil sige, et billede er ikke bare et billede. Der sker noget inde i det billede over tid. Et fast billede vil jo rumme meget det samme, men det er et udtryk, som ikke har samme krav til en fortælling, som hver gang man klipper noget sammen til en scene, til en sekvens, til en hel film af flere. Altså en sekvens kunne minde om et kapitel. En scene, bare det at forstå, hvad en scene er, det er jo ret indlysende, hvis man vil gå på filmskolen, så er det noget, man er optaget af. Hvis nogen vil lave orange kasser,
med grønne kopper på og stille dem på Kongens Nytorv med blinkende lille lamper, så er det nok ikke filmskolen, de vil gå på, fordi så er det Kunstakademiet, man skal gå på. Fordi der er der ikke nogen krav til, hvorfor det ikke skulle være en fortælling. Hvis der er en vilje bagved. Ja. Det er lidt sværere på film at lave lilla kopper, han har sagt. Jeg tænker lidt, Thomas, om du skulle vise dit klip nu, eller om jeg skulle... Jeg synes, du skulle sige lidt, fordi jeg kan jo Så siger jeg lidt. Så fortæller jeg en historie. Og den handler om... den er ligesom eksempel på rigtig mange af de unge mennesker, jeg møder, som har den der vilje, Thomas kalder, altså meget stærk vilje, og også har den disciplin, der skal til, og også har det, jeg kalder foretagsomhed. Altså faktisk kan foretage sig noget selv, og ikke bare sidde og vente og sige, at jeg vil være filminstruktør, og jeg er en stor filminstruktør. Der var ikke nogen, der har opfundet mig endnu. Der er ingen, der har opdaget det. Nej, der er ingen, der har opdaget det endnu, men jeg ved, jeg er det. Jeg siger altid, kom i gang og vis os det. Jeg har haft rigtig mange studerende på universitetet, som når jeg starter altid med at spørge dem, hvad vil du gerne? Hvor vil du være henne? Foran kameraet? Bag ved kameraet? Hvad vil du? Og så når de så siger i en alder af 27, jeg vil gerne være filminstruktør. Og så siger jeg, hvad har du så lavet? Jeg har ikke lavet noget endnu. Så siger jeg, hvordan er det overhovedet troværdigt? Altså hvis ikke man laver det, man gerne vil lave, og man føler, man har på hjertet, så er der ikke nogen mennesker, der kan se det, og så kan man slet ikke blive taget alvorligt, hvis ikke man viser sin vilje. Nå, unge Marie-Louise er uddannet karakteranimator på Marie-Louise Højer Jensen, hedder hun. Hun er uddannet karakteranimator på Viborg Animation Workshop. Det er en 3,5-årig uddannelse, hvor man lærer ligesom at lære at være skuespiller med tegnede karakterer, animerede karakterer. De er ikke instruktører, men det er helt tydeligt, Marie-Louise har et talent for at fortælle historier. Og Marie-Louise kom til mig og viste mig nogle af de ting, hun havde lavet, og sagde, jeg har den her film ind i hovedet, den handler om døden, og om en abe, og om en ung familie, der mister et barn. Og så synes jeg, hun var spændende, og jeg synes, der var noget talent ind i hende, eller i hende, som jeg kunne mærke. Jeg kunne se nogle af hendes tegninger, jeg kunne se noget af den vilje, der var i hende, og bare det, hun opsøger mig, hun har fundet ud af, hvis jeg vil det her, jeg bor i Viborg, så er der ikke ret mange producere i vores område, så hun havde fundet mig. Så det handler både om at få idéen og finde det rigtige netværk. Vi laver så, jeg tror på, at hun kan komme på New Danish Screen. New Danish Screen er det, der hedder etablerede talenter. Det var et long shot. Marie-Louise er ikke noget etableret talent, hun er et talent, men jeg synes, hun var så stærk. Jeg tror ikke etableret, det hedder manifesterede talenter. Hun var så stærk, så jeg ville godt lave en ansøgning med hende. Det tager cirka et halvt år at lave sådan en ansøgning. Det er ikke noget, man bare lige sætter sig ned og tænker, vi vil gerne sende ind på mandag. Så vi udviklede historien. Vi fandt en manuskriptforfatter, der kunne bakke hende op. Vi fandt en designer. Hun ville arbejde med leve et dukkehus, og så ville hun animere nogle 2D-karakterer ind i det her dukkehus. Meget, meget stærkt greb. Så hun... Vi fik bygget et dukkehus, vi fik skaffet en lille smule penge, så vi kunne få en sætbygger til at bygge et dukkehus i 2 etager, så der var en underverden og der var en oververden. Meget fint, så stort her og så højt. Fysisk dukkehus. Og vi sender ansøgningen til Filminstituttet, til New Danish Screen, og vi bliver indkaldt til et møde. Det er altid det første. Juhu, siger man. Indkaldt til møde, der er nogen, der vil lytte på os. Vi er ikke bare et... Tak, det ser spændende ud, men det er ikke lige det, og vi tror, du skal gå et andet sted hen. Så vi er over at møde konsulenten og kommer med vores dukkehus. Vi kommer og viser noget. Og det må du også opleve som, have oplevet som konsulent. Det, at folk kommer og viser noget, er rigtig, rigtig vigtigt. Så hvis I skal til et eller andet, til et møde med nogle mennesker, så have noget med, som I har arbejdet på. Om det så er et print eller nogle foldede ark, eller have noget med, så man har noget at lave en fælles dialog om. Al respekt for computere, det at have noget analogt liggende på et bord, det er rigtig godt. Mødet endte med, at den konsulent ikke synes, at Marie-Louise skulle lave sin historie om døden og en abe og et ungt par, der mister et barn. Og det var frygtelig frustrerende for hende, og det var frygtelig frustrerende for mig, men Marie-Louise lod sig ikke knække. Hun sagde, vi havde jo i det her arbejde med at lave ansøgningen, der præciserer man, hvad man vil. Der finder man sin vilje, og man finder også sin materiale, og man laver det, der hedder en projektbeskrivelse. Det er meget vigtigt, hvis I vil lave, hvis I vil ud med noget. I skal kunne vise andre mennesker, hvad det er, I vil lave, og I skal kunne kommunikere omkring det. Så vi havde faktisk en projektbeskrivelse, og vi havde vores dukkehus.
Hvad gør Marie-Louise så? Hun tænker, okay, jeg vil bare lave det her. Så finder hun de af sine venner, de af vennerne, som kan animere. Hun spørger sin bror, som har et band, kan du lave musik til det her? Hun sørger for at hive al dialog ud af filmen, så hun ikke behøver nogen skuespiller. Hun gør det, hun selv kan gøre. Så bruger hun sit dukkehus, som vi jo har fået bygget af en professionel dukkebygger, eller sætbygger, og så begynder hun at lave sin film. Hun får strammet den i manuskriptet, så den bliver kortere. Og hun bruger alt det, hun overhovedet selv kan, for at lave sin film. Hun gør blandt andet også det, at hun holder øje med på Odense Film Festival, der er der noget, der hedder Pitch Me Baby, hvor man kan komme op og stille sig op og pitche sin film, fortælle om sin film eller sit projekt. Og så er der et kvalificeret panel, som stiller spørgsmål til en, og så kan man vinde en pris. Man kan vinde 30.000 til at få udviklet sit manuskript. Marie-Louise stillede sig op med sin manuskriptforfatter til Pitch Me Baby. Hun var så meget klædt på, fordi vi havde været på Filminstituttet og var blevet hejlet igennem af den her konsulent på New Danish Screen. Så hun vidste bare, hvad hun ville sige. Og så sker der det fuldstændig vidunderlige, at de vinder ikke prisen, de får nummer to. Og det er også lidt af min morale i det her. Det er ikke altid lykken at vinde. Det projekt, som vandt de 30.000 det år, det er aldrig blevet til noget. Marie-Louise og Laura, som stod op og pitchede den her lille film, som hed Dødens Gang, hed den dengang, nu den kommer til at hedde Darkness, de fortalte om den her historie, og de fik en anerkendelse. De fik det, der hed Special Mention, som jo var en stor ros, og de rejste sig op, og de kunne fortælle folk bagefter, ja, vi fik nummer to, og vi fik stor ros for det her. Og det opmuntrede hende også til at lave filmen. Nogle gange er det ikke lykken at få 30.000 til at udvikle sit manuskript for. Fordi så sidder man og fortaber sig i sit manuskript i et helt år måske. Nogle gange er det lykken at få en ros og en opbakning, og få at vide, at vi vil rigtig gerne se, hvad du kan byde på. Og nu har jeg faktisk lyst til at vise jer den lille film. Ja, hvis vi og så kan du tage over bagefter, absolut, fordi så har jeg... Men var det på den her, eller var det på en anden? Ja, det er på den. Okay. Anna, kunne du ikke lige finde det? Filmen blev lavet færdig, og det sjove er jo så også, at Marie-Louise som instruktør mere eller mindre lærer sin producer være undervejs. Normalt så kommer instruktør hele tiden og spørger, synes du, jeg skal gøre dit, synes du, jeg skal gøre dat, synes du, jeg skal arbejde sammen med det menneske, skal jeg bruge den musiker, ikke den musiker. Men hun havde bare sådan, jamen jeg kan ikke ulejlige nogen, for jeg har ingen penge, så nu laver jeg den selv. Så det her, det er en homemade film, lavet på baggrund af, at vi har fået 5.000 kroner til at bygge et dukkehus. Og så er det en meget, meget stærk vilje fra en ung kvinde, som samtidig har fået to børn. Det er også en opmuntring til jer, unge mennesker. Samtidig har fået to børn med, hun har lavet den her. Og en ny film, som kom med på Odense i år, som hedder Børnestemmer. Og den, vi ser nu, den hedder Darkness, og den ligger også inde på Eggos shortlist. Hendes nyeste film, Børnestemmer, ligger også inde på Eggos shortlist. Hun er måske ikke jordens største kunstner med kæmpe store visioner, men hun har et talent for at fortælle historier og få tingene til at ske. Og det talent har jeg stor respekt for. Det er det, det handler om. Skal jeg trykke play her? Ja. Og den varer 4 minutter og 40 sekunder. Jeg tror, lyden kommer først lige lidt senere. Okay.
den kunne gøres rigtig meget bedre. Der kunne være nogen, der mangler nogle scener og sådan noget i det, men den findes faktisk. Den har været på Echo Shortlist, den har været med på Odense Film Festival, og den har bragt Marie-Louise et sted hen, hvor hun har vist, at hun faktisk kan gennemføre det, hun siger, hun vil. Hun har fået fortalt sin historie på den måde, det kunne lade sig gøre nu. Yes. Har I nogle spørgsmål lige til den lille historie? Inden Ellen puster lys ned derovre. og så kommer døden op gennem gulvbrædderne. Så er den sovmundre stemning sat her i Vestergade. Ja. Men der kan vi jo fortsætte fra. Ja, du havde et spørgsmål. Ja, den blev klippet ud af manuskriptet. Manuskriptet var oprindeligt på små 10 minutter. Men hun skulle lave noget, som hun kunne, og jeg havde hele tiden sådan noget, men jeg synes simpelthen ikke, den abe hørte hjemme i den historie. Men altså, nogle gange, så må man jo, så kan man sige, det var så mit held, at hun ikke fik den støtte. Ellers så havde der ligget en film med en abe. Fordi aben var dødens hjælper, og hun havde rigtig svært ved at forklare, hvorfor den skulle være der. Mm. Men jeg tror, det var fordi, hun havde en abe, som hun, en fysisk abe, hun gerne ville have ind i det her. Jeg ved ikke, om I kunne se, at det var et dukkehus, et rigtigt dukkehus. Små, fine byggede kopper, små, fine byggede kranier og lysestager. Altså, der er gjort rigtig meget ud af det. Blandingsgenre, ikke? Med stop motion og, og 2D. Og det kunne hun selv arbejde med. Så man kan sige, hun har ikke været fuldstændig et one-man-band. Det kan I se på, på credits, men det er hendes vilje, og det er hendes drivkraft. Og det er hendes evne til at sige, okay, være sådan en økonomisk husmor, og sige, jeg kan ikke få den kæmpe store 30-års fødselsdag, jeg gerne vil have, så må jeg lave en udflugt for mine venner. Ikke? Og det har hun gjort med den her film, og den bringer hende fremad. Så jeg vil vise jer den som inspiration til, go do it, i stedet for bare at snakke om det. Yes, Thomas, det tror jeg, du måtte. Glimrende, hold fast. Du må godt lige tænde lyset i 2 sekunder, så kan vi lige sende hovedkarakteren døden ud et øjeblik. Og kom tilbage til livet her. Altså, apropos det her, så kan jeg jo lige bare nævne et par begreber, fordi der er jo så sindssygt meget at tage fat på, når det specielt gælder film, fordi det er en stor, voldsom mekanisme, og det er jo skønt med så simpel en lille historie. Det blev så ikke til nogle forældre, der mistede et barn, men et barn, der mistede sine forældre, og en hovedperson, som var døden, hvis man skulle kigge på det på den måde. Og det vil sige, at næste afsnit eller fortsættelse følger, hvad gør døden next? Yeah. Jeg vil bare nævne, altså, når det bliver til film, så kan man ikke komme udenom, at det må rumme en eller anden form for udvikling, eller noget, vi kan kalde drama, dramatik, et gammelt græsk ord, der betyder det handling. Og der vil jeg bare lige nævne noget, I sikkert vil kunne huske, fordi farligere er det altså heller ikke. Man kan betragte sådan her. Dramaturgien er en god ven, man kan holde i hånden på vej ind i en mørk, ukendt skov. Hilsen Lars von Trier. En film skal være som en sten i skoen, har han sagt i en anden film, jeg har klippet en gang. Underforstået, en film skal ikke bare underholde og please. Den må godt ville noget, eller den her. Have noget på hjerte. Så er der alt muligt dramaturgisnak, vi springer over, som handler om modstand og forhindringer. Altså, det er jo allerede modstand at komme til Filminstituttet. Der er masser af konflikt, dumme konsulenter. Ikke? Der er dilemmaer, jeg vil lave en film, der ser sådan noget, men det kan den ikke. Der er masser af spænding på kant. Det, som jeg tænker kunne være lidt sjovt ved at vise jer et eksempel, det er, at alle de historier, der kunne optage jer, de er her jo hele tiden. Altså, de er jo over det hele. Og et begreb, som Mogens Rukov, der tidligere underviste på Filmskolen, han har formuleret på et tidspunkt noget, som mange ikke rigtig forstår, der hedder naturlige historier. Og det vil jeg bare lige fortælle en lille smule om, for det vil jeg vise jer et eksempel på det. Naturlige historier er ikke noget med naturalisme at gøre. Naturlige historier, det er de historier, vi alle sammen kender. Det vil sige, det kan lige så godt være den kollektive fortælling, de mytologiske historier, vi alle sammen kender. Mogens, når man kender ham, er også sådan en, der elsker skandalen. Så nu giver jeg et eksempel på en scene. Jeg har heldigvis aldrig set den, men nu kan jeg fortælle en scene, som man kan så forstå, hvad den naturlige historie er, som alle kender. Det er scenen, hvor en person er på besøg hos sin kæreste eller til en fest, whatever, går ud på toilettet, der er ikke noget toiletpapir, opdager det for sent. Hvad sker der så? Det kunne være en naturlig fortælling, fordi vi kender alle sammen forløbet. Hvad fortæller det om karakteren, når vedkommende så bliver nødt til at finde på et eller andet? Men det behøver ikke at være så skandaløst. Dog vil jeg sige, fordi det er Mogens, der har formuleret det her. Skandalen er selvfølgelig altid den, der er interessant, fordi det er ikke bare nok at gentage det, vi alle sammen kender.
men det er sindssygt spændende at spille på det, vi alle sammen kender. Og så introducere udladelser, variationer, fortolkninger. Og så tænker jeg jo, at lige springe tilbage til, at scenen, der kunne være her, to mennesker mødes på en café. Den kommer vi til, fordi mødet er en naturlig historie. Det at skulle mødes er en naturlig historie. Altså, i det her tilfælde, vi kommer til at se, er der faktisk allerede forventningen om mødet. To mennesker, der har en aftale. Hvordan har de det hver især med dette møde? Så er historien allerede i gang. Og vi kender den allerede. Vi ved, der er nogen, der har en date, de skal mødes. Afsked er en naturlig fortælling. Mødet på caféen har også en dramaturgi, som er hej og alle mulige relationer kan man allerede aflæse. Man kan også aflæse, hvordan de har det hver især. Nu kommer vi ind i filmklippene, for det kan vi jo, fortællerne, have udstyret os med. Så nu kommer jeg til at vise jer en scene, på grund af tiden kan jeg ikke sådan analysere den nærmere bagefter, men I kommer til at se en scene, hvor tid er ophævet. Det er en scene fra filmen Reprise, som nogle af jer måske har set, af den norske instruktør Joachim Trier. Hvis nok en fjern fætter til Lars Trier. Men en scene, hvor man kan sige, at det, der ikke er interessant, det er, hvis de naturlige historier bare er kronologisk skildret. Det vil sige, at der er ikke nogen egentlig emotionel udvikling eller nogen dramatisk udvikling. Her er der så sat et forløb sammen, hvor den naturlige historie er der, men den er fortalt ude af kronologi, i abrupte fragmenter, i små, mere sanselige øjeblikke, ophævet synkronitet, altså billede og lyd er også uafhængigt. Det er ikke altid. Scenen var faktisk optaget, hvor de sagde det samme på tre forskellige steder, så ville de klippe dem sammen, men det duede heller ikke, det blev ligesom for smart. Så de har fundet ud af at forskyde tingene i forhold til hinanden, men vi kan mærke, at det er to mennesker, der har en historie. De ved ikke rigtig, hvor de er på vej hen. De dykker ned i deres egne minder, og på den måde kommer der sådan en emotionel samklang mellem den virkelighed, de sidder i nu, men de har hver især noget med sig til mødet, noget, der genskabes, genopleves under mødet, og så er der en form for afsked. Så jeg vil bare vise jer den. Skal vi se her, jeg kan finde ud af det. Kan man sætte mig en kaffe? Hvordan er det sidst? Hvad du blev forelsket i mig, da jeg var i Paris? Du lurte meg ikke, jeg var forelsket lite lenge før. Nei, det tror jeg ikke. Du var fremdeles litt opptatt av den der rockestjernen i Norge. Stakkars Lina. Hvad var det?
noget som på hold, ikke sant? Ja. Det er fint. Synes det ikke. Jo, altså, jeg er litt uvant kanskje, men det er fint. Jeg følte meg egentlig mye rolig etterpå. Skjønte jeg ingenting. Jeg prøvde å ringe det. Så fikk jeg vite at det ikke var noe i det. Og så visste jeg ikke. Jeg visste ikke hva du følte for meg. Jeg skjønner at det har vært vanskelig. Jeg ønsker vi bare kunne møtes på nytt igjen, liksom. Okay, mat. Hallo. Hallo. Ja, altså, det skal lige nævnes selvfølgelig, det er en film, som har etableret i hele filmen. Nu er det et fragment fra filmen, en sekvens fra filmen, at sådan må man godt i den her film. Det er overenskomsten med publikum, man må godt demontere tid og sted. Og det er en længere historie, den her reprise, det vil jeg ikke komme ind på nu. Men jeg føler, at det her kunne jo være at stroll i Mølleparken og en kaffedate på Lynfabrikken. Man kan høre, at jeg har været i Aarhus en gang for nylig. Og det er jo en fortælling, alle kender, forelskelsen, eller den er ophørt, mødet, spændingen, alle de her historier, som jeg vil kalde de naturlige historier, dem kender I allerede. Og der, hvor vi vender tilbage til det med viljen og motivkredsen, det er selvfølgelig, det er jeres bud på de her historier, der er interessante. Det er jeres lyst til at genfortælle mødet med kaffekoppen, afskeden med pigen på Aros, eller hvor den nu er, som er interessant. Og det kan I jo gøre, uden ligesom, din veninde, og nu er det selvfølgelig heldigt at kende Ellen, som er vant til at producere animationsfilm i særdeleshed, som er lidt kompliceret, eller det kan det være i hvert fald rent tidsmæssigt og teknisk, kan det være det. Nogle af den her slags scener kan man jo bare lave, og I gør det muligvis allerede, når I filmer små Instagram eller små clips, eller hvad de hedder, snaps nu om dagen, så forsvinder de. Men hvis man er optaget af at bevare ligesom emotionel tid og skabe momenter i fortællinger, så er det i hvert fald, kan man jo indsamle dem, når de er der. Man kan, ligesom når man får gået færdig stille, jo være fascineret af lyset, af lyden. Der kan være et sted, der tiltaler en, man kan ikke rigtig redegøre for, hvorfor. Man kan bare mærke en kontakt med den tone eller den stemning, der er der. Så kan man fotografere det, så kan man vende tilbage til det, og man kan jo bruge det og putte karakterer derind. Og så allerede er der jo faktisk en film i gang. Så det vil jeg da opfordre jer til. Om I vil gå på filmskole eller ej, det vil jeg slet ikke tage stilling til, fordi det er i sig selv et stort projekt, og der kommer der heldigvis rigtig mange fra Aarhus og omegn af mine elever. Jeg har haft rigtig mange, og de allerdygtigste klipper er kommet herfra. Vestergade helt faktisk, for det ikke skal være løv. Så jeg vil ikke sige så meget mere andet end, at ja, altså film er en leg, som minder lidt om musik. Det kan man sådan tænke over. Altså den har det til fælles med musik, at man laver en komposition af oplevelse i tid. Ligesom musik har et forløb, så kan man sige, at en film handler også om, at nu bruger jeg det dejligt også for at glæde dig. Ikke? Altså jeg forholder mig rigtig meget som klipper til publikum. Det er ligesom et overset element, når man snakker om kunstnere, vælgere og stemmer. Så kan man sige, at man kan lave en film til sig selv og se den derhjemme. Men hvis man gerne vil være en del af verden, så må man forholde sig til publikum. Og klipper er jo så nogen, der hele tiden tager stilling til, hvem oplever hvad, hvornår. Publikum har ikke skyggen af chance for at forstå det her, eller oplever det komme ind til det. Det kan der være alle mulige led i, om det er noget plotmæssigt, man skal forstå, en information, man skal have. Men vigtigst, og det var grund til, at jeg ville vise det her, det handler om hele tiden at navigere emotionelt rundt i materialet, så der er en form for følelsesmæssig logik, lad os bare kalde det det, man kan forholde sig til.
en følelsesmæssig resonans, som er i alle mennesker. Og det er derfor, det nu putter jeg en masse ord på det, fordi det er jeg jo vant til, fordi jeg har undervist i det. Men ikke kun fordi jeg har undervist i det, men også fordi, at når man klipper en film, er man jo rigtig meget i dialog imellem materialet, instruktøren og klipperen hele tiden, for at nå frem til, så kommer Ellen, så kommer produceren og andre, som man gerne vil have, skal se film og respondere på film, og eventually laver man screeninger, som det hedder på dejligt ikke dansk, for et stort publikum for at finde ud af, gud, hvis vi fylder hele Imperial op, hvordan bliver den her film modtaget? Men man kan risikere at komme som producer og skal se en film, som klipperen og instruktøren har siddet og arbejdet med i måske flere uger, og man troede, der lå et manuskript, som de klippede den efter, og så ser man noget helt andet. Fordi der sker noget, når, præcis som Thomas siger, når klipperen og instruktøren og materialet møder hinanden, så sker der noget andet end det forlæg, der faktisk lå som et manuskript. Så nogle gange kan det være meget, meget overraskende at komme ind i det der klipperum og se og noget. Forhåbentlig til det bedre. Fordi se noget der helt er andet end det, man troede. Ja. Manuskriptet er jo dybest set et udgangspunkt for den fortælling, man gerne vil ud og lave. Og samle materiale ind til, nu er jeg selvfølgelig meget, kan I høre mærket af, at for mig at se, handler det meget om at samle et fantastisk materiale ind i klipperummet. Der vil man gerne kunne trylle med det. Men der er alle slags forskellige film. Altså, jeg har været på nogle film, der var så skide planlagte. En film med Lars Trier, faktisk hedder Europa. Så det er en 2-3 uger at klippe, fordi det skulle bare sætte sammen, sådan som det var tænkt. Men det er heller ikke en film, der er båret særlig mange emotionelle underlag. Den kører på sådan mere propagandistisk psykologi i virkeligheden. Så der er jo meget forskellige slags film. Man kan sige, at den her har det til fælles med mig, I måske selv kunne lave. Dokumentarfilm er noget, hvor man virkelig klipper i lang tid, for der kan man jo montere alt muligt på alle mulige måder. Og på filmskolen bruger vi jo lige meget tid på dokumentarfiktion og animation, men ikke lige så meget på den måde. Men i klippemæssig sammenhæng, så er det jo fordi, at vi lærer alle fortællegrebene af at lave fiktion, men bruger dem på at lave dokumentarfilm, fordi dokumentarfilm og det hele er også smeltet mere sammen, men det vil jeg ikke komme ind på nu. Der er selvfølgelig en masse genre og sådan noget, man kan snakke. Så tænker jeg, vil fortælle jer om noget helt konkret igen. En ung instruktør her i Aarhus, dokumentarinstruktør, som lever af at lave små film for Aros og teatre og små firmaer og virksomhedsportrætter. Så har han lavet sin første lille film, som handlede om en kvinde, der gerne ville have et barn. Den hed Mit Donorbarn, fordi han er så optaget af virkeligheden, og han er så optaget af, hvorfor gør folk sådan, som de gør. Så Michael lavede en film, han hedder Michael Ståhl Dinesen, han lavede en film om en kvinde, der ville have et donorbarn, og hele hendes rejse hen imod at få det der barn. Der var vi også omkring New Danish Screen, og fik også et nej, men Michael gennemførte det alligevel. Og den film kom så også på Odense Film Festival, og gav ham kræfter til mod på at gå i gang med sin næste film, som handler om tre unge fyre, der har muskelsvind, meget svært muskelsvind, med respiratorer og sådan noget. De er det ekstreme af mellem liv og død, vil jeg sige. Fordi de er altså, de sidder sådan her, og der er maskiner, der trækker vejret for dem, og der er mennesker, der skifter deres blæer og alt muligt, og fodrer dem. De kan ingenting. Men Michael har fulgt de her tre fyre igennem 4 år, snart 5 år. Og nu er den ved at blive en film. Han søgte så det, der hedder færdiggørelsesstøtte på Filmværkstedet. Der kan man få 100.000. Og det var vi så heldige at få, for han havde selv optaget alt materialet og finansieret det. Og så kommer så den fase, hvor man siger, der ligger 4 års materiale, det skal klippes sammen til en film. For at søge penge på Filmværkstedet, søge færdiggørelsesstøtte, så skal der ligge en lineær fortælling. Der skal ligge cirka en times sammenklippet materiale. Så han satte sig ned og klippede selv en version, sådan som han synes den skulle være, for at kunne overbevise nogen om, at der er noget i det her materiale. Det var ikke et færdigt gennemklip. Vi fik de der penge, så var vi ude at finde en af de klipper, du måske har været med til at undervise. Bodil Kærhauge. Nej, men jeg kender hende godt. Ja, ja, hun er ikke meget, meget dygtig klipper, ja. Som vi så har præsenteret. Vi har så givet hende næsten alle de 100.000, vi har fået, fordi selve klipningen er så vigtig. Så Bodil blev præsenteret for ikke alt det materiale, der var, men det Michael havde, og så havde vi lagt det op i nogle scener, så hun kunne plukke af. Og så havde vi fået det skrevet ud, dialoglister, fordi de var meget svære at forstå, de her mennesker. Og det har selvfølgelig været kæmpe arbejde at gøre det, men Bodil sætter sig så ned med den lineære fortælling, som Michael har lavet i forvejen, kigger på alt det materiale, der er, og leder efter noget, som vi tror er der. Hun leder efter en film, som vi har sådan en fornemmelse af, at der ligger guld begravet i det her materiale. Hvor er det henne?
Og hun har så siddet i 6 uger, har vi haft hende, og fundet en film, som næsten ligner den, Michael havde. Men den er bare på et helt andet niveau. Det er magi, der sker. Og det er, jeg vil sige, man kan godt invitere klipperen ind og sige, kig på materialet, led efter guldet. Meget tit, så er guldet den naturlige historie. Så er det den historie, som vi alle sammen tænker, vi vil gerne vide, hvordan overlever de her mennesker. Vi vil gerne vide, hvad sker der med deres kærlighedsliv, deres sexliv, når de er unge mænd i 20'erne. Vi vil gerne vide, synes de, det er fedt at leve, når man har det sådan her. Alle de helt naturlige spørgsmål, vi stiller, dem får vi besvaret i den her film. Og det Bodil gjorde, det klipperen gjorde, hvis vi skal sige, der kom en stemme ind i det, det var at finde nuancerne i det, så den var ikke nær så bastant som den første film, vi havde. Så kan man sige, er det så 65.000 kroner værd at gøre det? Ja, det er det, for nu ligger der en film, som bliver helt fantastisk. Svindlerne, I kan finde den inde både på Facebook og alle mulige andre steder. Svindlerne? Okay. Svindlerne, de er, fordi de har muskelsvind, og de svindler sig ligesom til at have et godt liv. Den skal vises på DR3. De har en lille smule problemer med det, fordi de har haft en serie om sådan nogle økonomiske svindlere. Altså Steinbacher og sådan nogle. Mm. Så de synes, det dur den der titel. Men de kalder sig selv svindlere, fordi de svindler sig til at få livskvalitet på en helt anden måde, end vi andre gør. Så den der drivkraft til at blive ved med at gøre det, og gøre det against all odds, og holde ud, og tro på, ikke kunne lade være med at gøre det, den giver altså bonus et eller andet sted. Michaels film bliver i hvert fald nu vist på DR3, ikke? Og kommer ud i verden, og jeg håber, nu spreder jeg rygtet her også. Jeg håber, I vil finde den og følge med i den. Vi har lagt den første lille trailer ud. Og så vil jeg sige, hvis nu er det jo aarhusiansk publikum her, jeg vil sige, find Super 8, find Filmværkstedet, find Potemkin Film, find alle de steder, hvor I kan finde nogen at være sammen med, og få noget netværk. For det der med at komme og sige, jeg vil gerne lave film, men jeg kender ikke rigtig nogen, I er nødt til at opsøge nogen andre, der gør det. Og være, man kan sige, også afklaret omkring, hvad I selv har at byde på. Altså, hvad er mine kræfter, hvad er det, som de andre vil synes er dejligt ved mig? Først og fremmest, har du et kørekort? Ja, fantastisk. Leonora, har du fået dit kørekort? Du har ikke fået dit kørekort endnu. Har du et kørekort? Hvad kan du ellers? Kan du tegne? Kan du male? Kan du lave mad? Kan du lave kaffe? Kan du lytte til, hvad folk gerne vil? Nej, jeg er en, der gerne vil bestemme. Nå, okay. Eller det er den, der kommer med historien. Men find nogen, og man ikke leger med. Find nogen at arbejde med. For det er hårdt arbejde, ikke? Og det kommer ikke af sig selv. Det gør det ikke. Hvis man sidder hjemme i stuen og tænker, jeg vil gerne lave film. Det har jeg stor respekt for, men jeg har ingen respekt for, hvis ikke det sker. Altså, kom og vis, hvad der sker. Så nu har jeg givet jer 2 eksempler. Marie-Louise's Lille Darkness, I kan også finde hendes børnestemmer. Der gjorde hun lidt det samme igen. Hun fandt noget materiale, nogle stemmer, der er optaget fra 50'erne. En radiojournalist, som har optaget nogle børnestemmer, hvor små børn fortæller om, at gå ud i stallen og mue ude ved køerne, eller blive forklippet sit hår. Nogle bittesmå, sådan bedårende historier, som hun så har animeret, den tror jeg. Har du set den? Ja. Den ligger inde på Echo Shortlist. Men det kan man sige, det gør jo også, at man faktisk, hvis man nu vil være klipper, så kan man faktisk få adgang til materiale. Man kan jo bare klippe noget, der findes. Lige præcis. For at prøve at fortælle historier med det. Ja. Vi får et cue herovre fra de unge pixelpiger. Hvad siger I? Det siger vi. Har I nogle spørgsmål, tænker jeg? Er der nogen, der vil spørge om noget? Eller? Ja. Altså, jeg har tid, og jeg har alle mulige ting. Jeg kan vise en trailer. Men nej, I kan komme til Filmværkstedet næste. Nej, jeg tænkte, altså hvis vi har 2 minutter, må vi ikke vise jer svindleren traileren? Vil I se den? Ja, i det første publikum, vi viser den på. Skal du have din teknisk? Jamen, jeg tror, Anna kan finde den inde på. Ja, du finder. Anna har nemlig været med på den og transkriberet alle interviewsene, ja, og vi har fundet alle de mennesker, der ville hjælpe. Jamen, det var så lidt. Ja, I må gerne gå. Mens du finder, kan jeg også bare sige, at hvis I vil komme på Filmværkstedet i næste uge, så vil der på torsdag, heldigvis en masse elever, og konceptet nede på Filmværkstedet bliver lidt anderledes i år. Vi holder et sådan oplæg,
Men så bliver der tid til, at man kan snakke med nogle af dem, der går på filmskolen, afhængig af, hvad man gerne vil. Hvis man vil være fotograf, eller lydmand, eller klipper eller producer, så vil der være nogen, man kan sidde og snakke med en times tid eller sådan noget nede på filmværkstedet. Så ved I det. Spread the word. Hvor mange kommer I fra skolen? 12 eller sådan noget. 14. Hold op, ja, hele delegationen. Vi må jo gøre noget for... Vi kan udrydde hele filmskolen. Det vilde. Nå ja, det kan du gøre. Det kan du så gøre. Jeg ved ikke rigtigt, hvad du opnår ved det, men der bliver lidt til din uddannelse herover. ja, måske. Nå, lille trailer, 2 minutter. Og den har instruktøren så selv klippet også. Is all